think you should. Hvad så alle sammen, og velkommen til vores første video. I den her video vil vi egentlig bare køre et race, og jeg spiller GTA 5, og så vil vi snakke om, hvad vi vil lave på vores kanaler. Og så har vi så adkommet med, som hedder Theo in real life, så har vi Weekend. Ej, det mener du ikke. Og så har vi Nicolas, som hedder Wolfpack. Og vi vil ellers så bare køre en race. Og så tænker jeg, at vi fortæller lidt om os selv i videoen. Så. Yes. Skal jeg starte? Det er godt. Chris. Okay. Ja, jeg hedder Louis Gaming, og jeg skal poste noget GTA 5 og noget Battlefield, og måske også noget Titanfall 2. Og spille ret meget sammen med de her 3 gutter. Og så er der så mig, Mr. Happys, og jeg hedder Rasmus. Jeg vil spille GTA, Battlefield, og så vil jeg også spille noget Minecraft, hvor vi kommer til at spille inde på en SMP-server. Og så kommer jeg så til også at lave måske nogle funny moments i GTA og Battlefield. Jeg hedder Nicolas, eller Wolfpack, og jeg kommer til at skulle optage noget GTA, Battlefield, noget Minecraft inde på, også på SMP-server sammen med Mr. Happys. Mit navn er Theo, og jeg er Alphaboy. Jeg kommer til at spille noget GTA, noget Battlefield, noget Funny Moments, og måske også lidt Minecraft. Og godt, så der er meget skilt. Ja, hallo, hvad pladser I på? Jeg var tredje. Jeg lå Jeg er Theo ordentligt var langt med først. streger. Jeg lå på en anden plads, men så crashede jeg. Jeg tager førstepladsen nu, hvad Theo? Ej, hvad fuck sker der? Nej! Nej, jeg lå på en første plads. Ja, Theo! Jeg vil have checkpointet! Oh my god, mand. Ej, jeg Ej, du kommer må også 100% lidt til spille det. sådan hele tiden. Du kommer ikke til at stemme, fordi det er først, når Chris kører ind og sådan noget. Eller mig. Det er med på, når jeg ligger på første. Det er bare anden plads, der kører ind. Nej! Wow. Jeg er først Ej, på Chris. plads 2 nu, dreng. Ej, Chris, jeg kan... Ej, det der. Det var her smadret. Wow. Ja. Ej, I kører lige bag mig, det er helt sindssygt. Ja, Theo, jeg er lige bag dig. Jeg er sådan, Lige bagved er det. jeg rører dig næsten til. Nej, han Jeg var er næsten lige mig. bag dig, det. Det er Theo, der rocker dig. Ja, se, puff. Ja. Jeg skubber dig ud over nu, Theo. Du er slet Det var ikke bare engang. ikke, det var bare ikke. Jeg er fucking langt bagud. Sidst ikke. Nå, Oh my god, spiller. det her er min chance. Det her er min chance. Ja. Det her er min chance. Jeg er Kom nu. Det er min chance. Nej, I er fuck begge af to med, at der lige ikke er slipstream. der. I er begge to lige der. I er begge to lige der. Godt, hvor er Louis henne? Jeg er lige bag jer, mand. Det er også. Du vil få en chance igen. Woo! I er lige der. Jeg ligger bare helt oppe foran. Stik! Drenge. Ikke så længe, Theo. Ej, Chris. Gå nu væk. Kom igen. Det var sådan, nej, Chris, for helvede. Jeg ved, du vil overhænge mig. Ja, Du får godt det det der kommer til at snit. ske. Kommer til... Ej, what? Jeg fik slipstream. Jeg kommer. Nej. Hallo, Vi ses, Ketchup er Nick. på, dreng. Yeah, buddy. Og Louis er på anden pladsen. Ej, hvad? Lucio. Stop, jeg fik lige præcis ikke det der Og jeg ting. kan se Theo'erne hele. Det er lige bag dig. Ja, han kører lige derop. Jamen, nu kan jeg godt være. Nej, finish line er her snart. Men. Nej. Jo, men Jo, der er her noget. det er altid lige ved de her bowlingkugler, jeg lægger sådan lidt. Ikke kugler, men så jeg er lige bag dig. Please give mig slipstream. Ej, så fejler jeg. Ej, det Ja, skidt. ja. Nej, Nej. Så hvorfor siger du det? please. Not. Jeg vinder. Nej. Finish line. Ja! Jeg
Yes, jeg gjorde det! Men! Louis, dig som fik den hjælp. Du kom op på en anden plads, næsten på første. Ja. Er vi tilbage? Så er vi simpelthen tilbage i nummer 2 race Ja, buddy. på motorbikes. Se, Og jeg så har håber taget vi den med. selvfølgelig, at jeg har Hvad lidt beskylder I mig for? større chance for at vinde. Boom. Fuck, jeg er allerede ved at fail. Jeg døde! Jeg Gjorde du? døde. Ja, jeg døde! Jeg fik ikke engang engang boost. Det er fordi, man ikke må bruge, man må ikke køre på et hjul i start, Jo, man ved. så Jo, falder det man gør af. mig. Ja, det døde gør Nej, mig. men ikke helt fra start at sætte speed på, så fejler du. Hvis jeg går din vej, jeg vil slippe. Nej, men jeg var for højt op. Jeg failede helt i starten, da vi skulle køre. Ej, jeg ligger så langt bagud, mand. Jeg kan lige se den, ikke? Chris, du skal lige lave backflip på den her rampe, ikke? Hvis du har lavet et her, så nej. Kommer du bare der. Så kommer jeg bare. Så kommer du bare. Nej, hvem Ja, får min slipstream? nej, det var så sagde. Nej, men ikke det, jeg sagde. Jeg går under for en gang til. Hey. Jeg er bare 16, fordi jeg gik under. Prøv at tage vente på Jeg kommer mig. op til jer. Nu Nej, gør du. jeg overhældede faktisk ikke lige før, fordi jeg gik under. Men ikke mere. Overhælder han mig. Det skal lige ende med, at jeg fejler til Ja. sidst. Ja. Lige foran mål. Nej. Sådan er det altid med mig. Du bliver sprunget i luften, selvom der ikke selvom der ikke er en bombe eller noget. Det er bare sådan Ja. out of nowhere. Ja. Så kommer jeg bare sådan. Det er jo, mand. Nej, jeg kan slipstream. Bag mig. Hold lige ondt. Ikke? Mig? Nej. Så hvorfor stoppede du? Min crashede, den røg ned i et hul eller sådan noget. Hvad fanden? Hvordan er det, du kører, Nick? Det er sandt. Jeg har prøvet at undvige den. Jeg har Ikke prøvet lige at vise vente. rigtig slipstream. Nej. Øh, Backflip. Ej, det kan jeg ikke. Det er jo forventet en gang på os. Der var heller ikke, der fik det endnu. I var bare sådan 2 meter væk fra mig, Chris. Så, Godt. hvor skulle jeg vente? Ja, i sidste runde, ja. Jeg kan godt lide det her map, det er ret fedt, fordi man kan køre sådan, man kan næsten hele tiden køre oppe eller nede. Næsten ligesom sådan. No! Var det vigtigt? Kom nu. Kom nu, Nick. Nej, men jeg failede ikke så groft. Kom nu. Jeg kunne stadig ikke... Nej, Louis. Yeah, buddy. Anden plads. Go og bunker. Kom og brug for. Det er fordi, jeg kom sådan flyvende op. Du så det noget i dag. Jeg er under dig lige nu. Nu kommer jeg op. Go og bunker. Nå, du er allerede langt fremme. Men ikke det her. Jeg kører under igen. Den er meget hurtig. Ja, det fandt du ud af sidste gang. Det var Jeg det så værste. ikke bare vinde det her race. Ej, det er rip. Så fejler jeg, mand. Ja, hvor er det vigtigt. Nej, det er ikke faktisk vigtigt. Fælles Tæve ikke over så her. groft. I kører sammen, jeg er 3 op, og så kører jeg bare helt lonely Ja, heroppe. nu er vi så ikke samlet mere. De der, de går efterladt mig. Ej, hvad fuck, mand. Så rammer jeg ind i kanten. Jeg failede, og så ramte jeg Theo, så han også failet lidt. Det er så godt. Dreng, jeg kører nede ved containerne af det hele. Ja. Godt at høre, hvad du vil. Ja. Men vil du høre, hvor jeg kører? Men Jeg kører snart op på målstregen. for helvede, mand. Det er snyd. Det er simpelthen bare det man kalder snyd. Det er alt sammen. Backflip. Nej, jeg rører sgu ud af... Nej, det gør jeg så ikke. What? Er du Var det finished dybt? for den allerede? Ui, hvor meget Yes, tæt jeg på, nåede Theo. det, jeg nåede det. Jeg var så... Jeg fik slipstream. Hallo, Louis, jeg var så intens, ikke, at jeg ikke sagde et ord, fordi jeg bare gerne skulle have Jeg ind. gør heller ikke. Nej, Louis! Det er bare Louis stil, det der. Fuck. Nu Jeg når mener, du du det fail. ikke. Ja, du fejler nu. Nej, gør det ikke. Du fejler ikke. Yes.
Det kunne lige passe, han failede. I skal have mange tusind tak for at se med på den her episode af GTA 5 med alle de her race. Der er links til alle de andres kanaler nede i description. Og så ses vi bare i næste video. Hej.